Vi tager posten næste gang. Jeg tror faktisk, det var Ulla, der kom til at tage den. Men det var det Ulla, der kom til at tage den? Sidder hun der? Det er min formand. Det er min formand i Helsingør, der har nappet min tale. Om bare hun ikke holder den senere, så bliver det jo helt galt. Nå. Er vi her? Er vi klar? I forrige uge blev en 14-årig pige voldtaget på en parkeringsplads i Haslev. I Tranbjerg ved Aarhus truede to mellemøstlige indvandrere en 18-årig med en kniv til at udlevere sin mobiltelefon. Og i Albertslund blev en 16-årig dreng gennemtæsket af en indvandrerbande. De var 11 mod 1. De sparkede ham, og de trampede på ham. De mange små historier om daglige voldtægter, overfald og røverier begået af mellemøstlige mænd, kan man læse om i lokalaviserne. De store aviser og TV dækker det sjældent. Det er dagligdag. Det er ikke nogen nyhed, at unge piger bliver voldtaget af mellemøstlige mænd. Det er åbenbart vilkårene i det multikulturelle samfund, som politikerne har skabt. Når et landsdækkende medie indimellem tager sig sammen og tæller sammen, så kommer der af og til en historie ud af det. Som i sommer, da BT kunne fortælle, at 10 ud af 12 overfaldsvoldtægter bliver begået af indvandrere eller efterkommere. Eller når borgerne i Bording ved Kærshovedgård i afmagt protesterer højlydt over, at politikerne placerer udviste kriminelle i små, lokale danske bysamfund i stedet for bag lås og slå, ja, så skaber det lidt opmærksomhed. Men i det store hele er der tavshed hele vejen rundt i de etablerede medier og blandt politikerne. Ingen debat om de dybe skader, indvandringen fra de muslimske lande påfører vores samfund. Ingen omsorg for ofrene og de familier, der rammes. Ingen politisk handling, der kan vende udviklingen. Kriminaliteten er faldende, siger de. Imens Danmarks Statistik udsender nye tal, der viser, at antallet af anmeldte voldtægter, trusler og voldsforbrydelser er højere end nogensinde målt før. Vi skal leve videre, som vi plejer, siger de, imens pladsen foran Christiansborg terrorsikres. Koranklodser integreres i gadebilledet. Og journalister, debattører og politikere, der formaster sig til at kritisere islam, politibeskyttes i døgndrift. Det er uacceptabelt. Vi skal ikke finde os i det mere. Det er tid til at sætte politikerne stolen for døren. Der er, gudskelov, gode indvandrere i Danmark. Vestlige indvandrere er en stor gevinst for vores samfund. Og blandt indvandrere fra ikke-vestlige lande klarer kinesere, vietnamesere, thaier og filippinere sig godt og er mindre kriminelle end gennemsnittet. Og ja, der er også gode indvandrere fra de muslimske lande. Indvandrere, som har taget vores værdier til sig og som opdrager deres børn til at blive gode danske medborgere. Men alt for mange indvandrere og efterkommere fra de muslimske lande lever på kanten af samfundet og tærer på solidariteten, uden at bidrage til fællesskabet. Det ved vi med 35 års smertelige erfaringer i bagagen. I rå tal er andelen af efterkommere fra Syrien, der i 2016 havde en dom for voldskriminalitet, 11 gange højere end for gennemsnittet af alle mænd. For efterkommere fra Somalia er andelen 15 gange højere end for alle mænd. Hver fjerde indsatte i de danske fængsler er udenlandsk statsborger. Knap halvdelen har udenlandsk baggrund. Halvdelen af de indsatte i danske fængsler. Det står i statistikkerne. Det står i regeringens egne publikationer. Det er viden, som politikerne er bekendt med.
Det er virkeligheden. Børnene af indvandrere fra de muslimske lande bliver mere kriminelle end deres forældre. De bliver mere religiøse. De vender oftere vores værdier ryggen og underkaster sig islam. De kriminelle blandt indvandrerne voldtager, truer, udøver vold og trækker et spor af ofre efter sig, mens de begiver sig ind og ud af de danske retssale, fængsler og socialkontorer. Og de boligområder, hvor de får anvist en bolig, boliger, som oprindeligt var tiltænkt lavt lønnede danskere, der skaber de ufred og utryghed, imens deres imamer står på sidelinjen og prædiker, at islam er den eneste vej. Det er en forbrydelse imod det danske folk, at politikerne lader det ske. De kender tallene. De kender konsekvenserne af migrationen fra de muslimske lande. De beskytter ikke befolkningen. De lader det ske. Men det skal stoppe nu. Når badekarret løber over, så lukker man selvfølgelig for vandet. Det er sund fornuft. Når udlændingepolitikken skal løses fra bunden, så stopper man for tilstrømningen. Det er også sund fornuft. Et totalt stop for spontan asyl i Danmark er det eneste fornuftige at gøre. Og det skal gennemføres nu. Ingen forældede konventioner skal stå i vejen for, at vi kan bevare vores frie og trygge samfund. Danskernes ret til at bestemme, hvem vi lukker ind i vores land og hvem vi vil vise ud, skal ingen tage fra os. Det er vores ret. Det er vores land. I alt for mange år har politikerne svigtet danskerne. De løser ikke udlændingepolitikken fra bunden. De sætter kun lapper på. De påstår, at det går bedre. Det gør det ikke. Alle deres lappeløsninger betyder bare, at det bliver værre i et langsommere tempo. Regeringen og DF bryster sig af, at antallet af asylansøgere er det laveste i mange år. Og det er også rigtigt. Men det betyder desværre ikke, at det går bedre. Det betyder ikke, at udviklingen er vendt. Der kommer stadig nye, uintegrerbare indvandrere til Danmark hver eneste uge. De kommer med en muslimsk kultur, som er i opposition til den danske, til vores frihed, til vores demokrati, til vores retsstat. De holder fast i deres levevis. De bliver ikke integreret, for de vil ikke integreres. Det seneste år har befolkningstilvæksten af ikke-vestlige indvandrere og efterkommere været 9 gange højere end befolkningstilvæksten af danske statsborgere. 9 gange højere. Der er langt flere, der kommer ind, end der bliver sendt ud. Selv de kriminelle får lov til at blive. Så antallet af uintegrerbare indvandrere vokser hver dag. Der bliver ikke færre af dem, der bliver flere. Finansministeriet har regnet på, hvad politikernes svigt vil koste os nu og fremover. 33 milliarder kroner om året fra nu af og hvert år frem til år 2100 er prisen for ikke-vestlige indvandrere i Danmark, hvis vi fortsætter med den nuværende udlændingepolitik. Prisen er enorm. Den er så høj, at det kan være svært at forholde sig til. En offentlig udgift på 33 milliarder kroner om året betyder, at hver borger i Danmark i den arbejdsdygtige alder skal betale 9.000 kroner mere i skat om året for mennesker, hvor de ikke-vestlige indvandrere, der kommer fra de muslimske lande, trækker voldsomt ned, imens ikke-vestlige indvandrere fra andre lande bidrager positivt. Det kan ikke blive ved med at gå. Det er ikke rimeligt, at danskerne skal betale for, at udenlandske statsborgere kan komme hertil og leve på offentlig forsørgelse. Med lappeløsningerne udskyder politikerne bare den dag, hvor det hele bryder sammen. De skubber problemerne videre til vores børn, så de bliver nødt til at tage beslutningerne og løse problemerne. Er det rimeligt? Er det ansvarligt, at vi skubber problemer videre til vores børn, som vi ikke har mod til at løse? Nej, det er hverken rimeligt
eller ansvarligt. Nutidens problemer skal løses af nutidens politikere. Det går Nye Borgerlige til valg på. Lappeløsningernes pris er høj. Men en ting er pengene. Noget andet er de mennesker, der utilsigtet rammes af lapperne. Når politikerne ikke griber fat om nældens rod, så bliver lappeløsningerne mange gange uretfærdige. Og lovgivningen rammer mennesker og familier, som slet ikke burde generes af politikernes regler. Det går ud over danskere, som vender hjem efter at have været nogle år i udlandet. De kommer på integrationsydelse, selvom de både er danske hjertet og er født her og opvokset i landet. Det er rent ud sagt tåbeligt. Det går også ud over indfødte danskere, der rejser ud, forelsker sig i en udlænding og stifter familie og gerne vil leve i Danmark. Og det går ud over velfungerende børn i danske familier, som udvises med begrundelse om, at de ikke kan integreres i det danske samfund. Senest har vi hørt om Mint. En 13-årig thailandsk pige med en thailandsk mor og en dansk papfar, som ikke kunne få lov til at blive. Loven er lavet for at forhindre religiøse muslimer, som aldrig skulle have fået dansk statsborgerskab, i at sende deres børn på islamisk genopdragelse i hjemlandet. For når børnene var blevet hjernevasket med islam, så blev de flittigt genimporteret til et liv på overførselsindkomst i Danmark. Det kan jeg godt forstå, at man skulle sætte en stopper for. Den trafik skal vi ikke acceptere. Islam skal ikke have nogen som helst indflydelse på vores samfund. Det vil jeg gerne være med til at lovgive for. Men thaier er ikke muslimer. Thaier er buddhister. Thaier klarer sig godt i Danmark. De er hverken mere kriminelle eller ligger samfundet mere til last, end vi andre vi gør. Hvorfor så lægge dem i samme kasse som indvandrere, som påviseligt belaster vores samfund, både kriminelt og kulturelt? Tja, det gør man. Ikke fordi man ikke vil diskriminere, fordi politikerne diskriminerer i forvejen. Nej, det er uviljen mod at konfrontere islam som den undertrykkende og totalitære ideologi, den er, der får politikerne til at vedtage håbløse regler og love, der rammer i flæng. Det er sådan i dag, at hverken nordiske borgere eller EU-borgere er underlagt de regler, som har sendt Mint ud af landet. Så politikerne diskriminerer i forvejen. Nye Borgerlige mener, at vi skal sige tingene, som de er, og at vi skal lade lovgivningen bygge på viden og erfaring. Familiesammenføring med thaier, med vietnamesere, med kinesere, filippiner og andre østasiater skaber ikke problemer for Danmark. Så lad os fjerne de forhindringer, vi har sat op for dem. Til gengæld giver familiesammenføring og indvandring fra de muslimske lande store problemer for samfundet. Så lad os lukke for dem. Kære venner på Christiansborg, det er ikke så svært, hvis man bare lader viden og erfaring gå forud for politisk korrekthed. Jeg håber, at myndighederne besinder sig, og at Mint får lov til at komme hjem til sin familie i Danmark. Der skal være folketingsvalg, inden vi ses næste gang, og i hvert fald næste årsmøde. Og danskerne skal lære Nye Borgerlige at kende. Vi skal ud og debattere med politikerne. Jeg kan love for, at jeg vil gøre mit for, at det her det bliver en valgkamp, som de etablerede partier og politikere sent vil glemme. Jeg har sagt det mange gange før, og jeg gentager det gerne. Nye Borgerlige kommer til at sætte politikerne stolen for døren. Vi har tre ufravigelige krav til enhver, som ønsker vores opbakning til at danne regering.
Der skal indføres et fuldt stop for spontan asyl i Danmark. Flygtninge skal udelukkende hjælpes i deres nærområder. Kriminelle udlændinge skal naturligvis udvises konsekvent og efter første dom. Og så skal udlændinge, som opholder sig i Danmark, selvfølgelig forsørge sig selv. Retten til offentlig forsørgelse skal knyttes til det danske statsborgerskab. Det burde være helt enkelt og simpelt for enhver borgerlig statsministerkandidat af egen drift at gøre det. Det er sund fornuft. Men det gør de ikke. For politikerne har set sig blinde på forældede konventioner på EU. De spejler sig mere i Bruxelles og i Berlin, end de spejler sig i den danske befolkning. De bebrejder Nye Borgerlige, at vi har ufravigelige krav. Men i realiteten er det Venstre, der er ufravigelige i forhold til at få løst problemerne fra bunden. Og jeg vil gerne stille spørgsmålet til Lars Løkke Rasmussen. Vil det for dig være ufravigeligt, at vi skal blive ved med at lukke mennesker ind i vores land, som vil ødelægge vores demokrati og erstatte vores frihed med sharia? Vil det for dig være ufravigeligt, at vi skal blive ved med at give ophold til kriminelle udlændinge? Og Lars Løkke Rasmussen, vil det for dig være ufravigeligt, at danskere skal blive ved med at betale for, at udenlandske statsborgere kan leve på offentlig forsørgelse i Danmark? Vil du fastholde, at hensynet til Bruxelles og Berlin er vigtigere end den danske befolkning? I så fald, så bliver det uden Nye Borgerliges opbakning. Der er stadig mange, både blandt politikere og journalister, der slår kors for sig, når vi fortæller om vores tre ufravigelige krav. De er simpelthen så uvante med, at almindelige mennesker, almindelige danskere, deltager i politik. De er uvante med, at vi ikke taler det samme politikersprog, som politikerne og embedsmændene i overvis har udviklet. Og de er uvante med, at vi har vores liv uden for Christiansborg, og at vi derfor til hver en tid vil sætte danskernes frihed, tryghed og sikkerhed over egne ambitioner om titler, magt og ministerbiler. Men de bliver langsomt klogere, for det er den vej, det går. Indholdet af vores tre ufravigelige krav er sund fornuft, og de bliver gennemført, hvis ikke er de nuværende magtpolitikere, så er de næste, der kommer til. For når vi kommer ind til kernen, og danskerne skal vælge mellem at gå under som folk, eller at forsvare vores frihed og vores fællesskab, så vælger danskerne friheden. Lars Løkke Rasmussen og Kristian Thulesen Dahl kan vælge at redde Danmark nu, eller de kan vælge at overlade ansvaret til kommende generationer, og gå over i historien som de to ledere i blå blok, der ikke svigtede danskerne én gang, men igen og igen. Vi har truffet vores valg. Det er hverken rimeligt eller ansvarligt at overlade et ansvar til vores børn, som vi ikke har modet til at tage. Derfor står vi fast. Vi viger ikke en tomme. Jeg har fra første dag insisteret på at være mig selv, på at sige, hvad jeg mener, og på at gøre, hvad jeg mener er rigtigt og nødvendigt. Jeg vil ikke underlægge mig det meningstyrni og den politiske korrekthed, som fylder mere og mere i vores samfund. Politisk korrekthed er snærende. Det er ufrit. Det er udansk. Nu må man ikke gå til fest på Københavns Universitet med en mexikanerhat på. Og det kan jo krænke nogen, at man klæder sig ud, mener ledelsen. Man kan heller ikke sige nære, uden at blive kaldt racist, som Søren Espersen erfarede for nogle år siden. Og man kan ikke tale åbent om, at når mænd oftere end kvinder bliver ansat i lederstilling eller får bestyrelsesposter, jamen så skyldes det ikke diskrimination, så skyldes det kvindernes egne personlige valg. De politisk korrekte påstår, at de er tolerancen selv, at de favner alle, uanset farve, køn og alder.
men det passer ikke. De politisk korrekte er et meningspoliti. De definerer det eneste rigtige. De opfinder et kodesprog, som udelukker andre fra at deltage i debatten. Og så rynker de på næsen af dem, der ikke lige følger med op i deres elfenbindstårn. Politisk korrekte skaber et minefelt af selvvalgte hensyn, som andre skal navigere i. Og træder man forkert, så udråbes man som de onde, som krænkerne. Ikke af mexikanere, nære eller kvinder, der føler sig misforstået. Men er de politisk korrekte, som nøje har udvalgt sig deres ofre, så de behændigt kan træde ind i rollen som frelsere. De politisk korrekte er mere optaget af at fremstå gode, end at gøre gode gerninger. De er vor tids puritanere. De er knægtere af det frie sind, den frie tanke og den frie omgang med andre mennesker. De er det modsatte af alt det, de selv prædiker. I udlændingepolitikken har sund fornuft og rationelle argumenter alt for længe måtte vige for den politiske korrekthed. For sandheden er, at der findes rationelle argumenter og et tydeligt historisk belæg for, at nationalstaten er den bedste ramme, både om et kulturelt fællesskab, om skabelsen af velstand, om individets frihed og om trygheden i hverdagen. Det er rationelt at sige stop for tildeling af asyl i Danmark til fordel for en styrket indsats der, hvor flygtningen er, og hvor vi kan hjælpe langt flere for de penge, vi afsætter. Det er rationelt at afskaffe et asylsystem, som blev skabt i årene lige efter 2. verdenskrig til helt andre forhold, end asylpolitikken løser nu. Det er rationelt at kræve, at udlændinge, som opholder sig i Danmark, naturligvis skal være lovlydige og at udvise de kriminelle. Det er rationelt at stå fast på, at islam ingen som helst indflydelse skal have i Danmark, og derfor sige nej til islamiske særkrav. Og det er rationelt at kræve, at udlændinge, som vil opholde sig i Danmark, naturligvis skal forsørge sig selv. Det er derimod irrationelt at forsøge at bilde danskerne ind, at vi kan bevare Danmark dansk, hvis vi overlader ansvaret til EU. Det er irrationelt at fastholde forældede konventioner, som åbenlyst skader vores land. Og det er irrationelt at insistere på, at islam som ideologi kan sameksistere med frihedsrettighederne og demokratiet, når alle eksempler fra resten af verden har vist det modsatte. At basere udlændingepolitikken på viden, erfaring og rationelle overvejelser er sund fornuft. Vi er hverken drevet af fremmedfrygt eller af et ønske om, at vi i Danmark skal lukke os om os selv. Gode udlændinge skal være velkomne, de dårlige skal holdes ude. Det er sund fornuft. De sidste 3 år har jeg brugt størstedelen af mine vågne timer på at kæmpe for et Danmark baseret på danske værdier. Det er så uendeligt vigtigt for mig, at mine børn kan vokse op i et trygt og frit Danmark. Og når jeg ser ud over salen i dag, så fyldes mit hjerte med glæde over, at jeg ikke kæmper alene. Vi er mange. Vi bliver hele tiden flere. Vores bevægelse vokser, og vi bliver stærkere. Vores stemme, stemmen for danskernes frihed, for vores fred og for vores fællesskab, bliver hver dag højere. Tak til jer, alle sammen, hver en, for at I offrer det, det koster. Det danske fællesskab det er ikke opstået ud af ingenting. Det er resultatet af vores fælles historie. En historie, som kan fortælles på mange måder, men som for mig at se er smukkest, når den læses i litteraturen, arkitekturen, kunsten, landskabet og naturen. For danskernes historie er også landets historie. Gennem tusinder af år har vores forfædre dyrket jorden, gået på jagt i skovene og fisket i havet. Uden Danmark ville vi ikke være danske. Vores værdier, de svæver ikke i luften. Vores værdier er bundet til jorden og til landet. Og landet har grænser.
Grænser, der sætter et tydeligt skel mellem det land, der er vores, og resten af verden. Så når vi skal værne om det danske værdifællesskab, så skal vi også værne om landet. Vi skal kunne forsvare Danmark mod fjender og beskytte landet mod at blive overtaget af andre, der ikke er danske. For det er danskerne, der har bygget og formet landet. Vi har bygget broer, byer, veje, havne og tunneler, så vi kunne handle med hinanden. Og med litteraturen og kunsten har vi fået overleveret tidligere tiders fortællinger om livet i de danske egne. Jeg synes, det er en smuk historie. Jeg elsker at rejse rundt i Danmark og opleve vores land. Som barn gjorde jeg det med mine forældre hver sommer. Og i dag er det en fornøjelse at tage Lars med rundt og mine drenge. Og jeg har dyb respekt for de mennesker på landet, i de små bysamfund og på gårdene, som forvalter det danske landskab og danskernes natur- og kulturarv. Det gør mig ondt, at politikerne i årevis med deres centralisering har affolket de små danske bysamfund. Og det piner mig, når landmændene lægges for had i den offentlige debat og beskyldes for at ødelægge miljøet. Der findes ikke bedre forvaltere af det danske kulturlandskab og den danske natur, end de mennesker, der lever af jorden og lader deres jord gå i arv til deres børn. Miljøpolitik er alt for vigtigt til at overlade til økokaffedrikkerne på Stenbroen, som har kappet deres rødder til historien, jorden og landet. Nye Borgerlige har et slogan, der hedder mindre stat, mere menneske. Det handler om, at politikerne skal bestemme mindre, og at danskerne skal bestemme meget mere selv. Det handler om, at der skal være færre love og enklere regler. Det handler om lavere skatter og afgifter. Mindre stat, mere menneske handler om borgerlighed. Det handler om det borgerlige samfund med tillid og borgerlig solidaritet. Det handler om alt det, der har gjort os rige og frie. Når vi kommer i Folketinget, så bliver det en opgave for os at genvække borgerligheden. Jeg ser helst, at den såkaldt blå side af det noget røde Folketing vinder valget, men jeg må indrømme, at det også ser svært ud med de blå. Toner af rødt sniger sig langt ind over midten. Vi danskere, vi skal have meget mere magt over vores eget liv. Politikerne skal bestemme mindre over os. For når politikerne tager vores penge, så har de krammet på mange af os. Hvis man tjener mange penge, så kan man beslutte at ignorere politikernes trang til at bestemme over ens liv. Så kan man tage sig råd til at gøre, som man vil. Men almindelige mennesker, og især dem med små penge, de mærker politikernes adfærdsregulering hver eneste dag. Afgifter på vin sender manden med stationcar syd for grænsen, hvor han køber stort ind. Det er upraktisk og besværligt, men det er en måde at slippe af politikernes krog på. Har han endnu flere penge, så betaler han bare afgiften på de knap 10 kroner for en flaske rødvin. Det gør ikke så meget, når vinen alligevel står til 475 kroner i kataloget. Men manden uden bil og uden mange penge betaler afgiften på 10 kroner på rødvinen til en 50'er i Netto og sparer andre steder eller køber mindre vin. Ham har de krammet på. Han makker ret. Det er et eksempel, men der er mange. På bilerne er der så store afgifter, at vi tvinges ned i blikspanden på hjul, fordi politikerne har bestemt, at små biler er gode, og at store biler er dårlige. Afgifter på el og vand skal få os til at slukke lyset og gå noget mindre i bad. Vi betaler høje skatter og afgifter gennem et langt liv, og derfor sparer vi mindre op til vores alderdom. Til gengæld giver det politikerne magt til at bestemme, hvor ofte man kan få støvsuget, hvor tit man kan komme i bad, og at vakuumpakket mad er godt nok, når man bliver gammel. Og sådan har velfærdsstaten udviklet sig. Fra at være en tryg og hjælpende hånd til de svageste, til at være et magtmiddel til politikerne, til at kontrollere og dirigere rundt med os. Vel at mærke for vores egne penge. Det er altid dem, der har mindst, der strammes og rammes hårdest, når rebene strammes. Politikerne opkræver og bestemmer over halvdelen af vores penge.
men alt for mange af pengene forsvinder undervejs. Er det rimeligt, at vi trods verdens højeste skattetryk ikke kan sikre og sørge for, at de ældre kan komme i bad? Hvor forsvinder pengene hen? Hele den centraliseringsmani, som har lukket de små lokale sygehuse, som har lukket de lokale politistationer, som har lukket de små skoler, den har ikke givet flere penge til dem, der havde brug for hjælp. Tværtimod er trygheden og omsorgen blevet ringere. Min egen mor bor på plejehjem, og jeg har stor respekt for personalet. Det er virkelig et dejligt sted for hende at bo. Men politikernes regler, deres bureaukrati og deres kontrol stjæler tid og ressourcer for den omsorg og pleje, som personalet ikke bare der, men i rigtig mange af vores offentlige institutioner rundt omkring i landet, rigtig meget af vores offentlige velfærd skulle have brugt tid på. Vi skal en anden vej. Vi skal decentralisere. Vi skal give magten tilbage til de nære samfund. Vi skal give ansvaret tilbage til fagpersonerne. Og pengene, de skal følge borgerne og ikke ædes op af systemet. Når man tager magten fra folk, så bliver de magtesløse. Og når man tager ansvaret fra folk, så bliver de uansvarlige. Det ødelægger vores kultur. Politikerne skal bestemme mindre. Vi danskere, vi skal bestemme meget mere selv og også over vores egne penge. En forskningsrapport, som udkom forleden, har kortlagt katastrofen omkring centraliseringen af skatteopkrævningen. Nu har politikerne besluttet at gå et skridt tilbage og splitte skat op. Men der skulle afsløres et åbent hul, hvor svindlere i årevis har hævet milliarder af kroner af vores penge ud, før politikerne reagerede. Det bliver måske lidt bedre nu, men det bliver helt sikkert også dyrere. For selv nu, hvor katastrofen i skat er åbenlys, så vil politikerne ikke gribe fat om nældens rod. Skattelovgivningen er i dag så kompliceret, at selv ikke milliarddyre IT-systemer kan håndtere opkrævningen. Første skridt må naturligvis være at forenkle skattelovgivningen. Dernæst at decentralisere skatteopkrævningen. For min skyld meget gerne tilbage til kommunerne. De gjorde det rigtig fint før. Det kan de gøre igen. Vi forenkler bedst ved at afskaffe nogle skatter og afgifter helt. For fjerner man afgiften, så fjerner man samtidig bureaukratiet. Afskaffer man en skat, forsvinder samtidig behovet for regler og kontrol. Det er ud fra de principper, at vi Nye Borgerlige har udarbejdet vores skattepolitik. Færre skatter og enklere regler giver flere penge til danskerne, og det er godt. For når den enkelte har rådighed over sin egen penge, så yngler pengene og bliver til flere. Innovation, opfindelser og fremskridt, alt det gode skabes af driftige, dygtige mennesker med adgang til kapital. Når man lader den private sektor vokse, så bliver vi alle sammen rigere. Når man giver mere frihed og udviser større tillid, så får man mere igen. Og vi skal være rigere. Vi skal øge velstanden i samfundet, for vi får brug for velstanden til at betale for sundhed, sikkerhed, tryghed, uddannelse, miljø og infrastruktur. Det er de seks vigtigste områder, som vi skal løfte i fællesskab. Og ingen af dem bliver billigere i fremtiden. De bliver dyrere. Sundhed. Lægerne kan i fremtiden kurere flere sygdomme. Der udvikles ny medicin. Men nye behandlinger og ny medicin bliver dyr. Meget dyr. Vi vil gerne leve længere, og vi vil også gerne leve bedre. Det er muligt, hvis vi har råd. Sikkerhed. Staten skal beskytte borgerne mod indre og ydre fjender. Kravet til sikkerhed bliver ikke mindre. At kunne forsvare Danmark i samarbejde med de øvrige medlemslande i NATO bliver dyrt. Inden for det næste årti skal vi fordoble vores forsvarsindsats for at levere det, som vi har lovet de andre medlemslande. Tryghed. Vores folkelige fællesskab er vores tryghedsgaranti. Når vi rammes af ulykke, bliver syge,
og gamle, eller på anden måde mister evnen til at tage vare på os selv, så skal fællesskabet være der og træde til med en hjælpende hånd. Det vil vi gerne betale for. Det danske værdifællesskab indeholder omsorgen for de udsatte børn, for de syge og for de gamle. Og når vi bliver rigere, så kan vi gøre det bedre. Uddannelse. Den teknologiske udvikling går stærkt. Videnskaben tager store skridt fremad. Hvis fremskridtene skal sætte aftryk i vores lille land, så skal danskerne være med i forreste felt. Kvalitet i uddannelserne, kvalitet i forskningen, det koster, og det bliver dyrere. Miljø. Når produktiviteten bliver højere, og vi bliver rigere, så har vi overskud til at investere i den nye og renere teknologi. Det er et mål i sig selv at bevare og forsvare den danske natur, vores skove, vores søer, vores vandløb, vores strande og vores havmiljø. Det må gerne koste penge. Det vil koste penge at blive rigere på en bæredygtig måde. Uden fremgang har vi ikke råd til en bæredygtig fremtid. Som sjette og sidste punkt, infrastruktur. Mobilitet er et grundvilkår for at få det hele til at hænge sammen. I Danmark halter infrastrukturen. Vi er altid bagefter. Vi bygger for lidt og for langsomt. Investeringerne i mobilitet skal op, meget længere op, hvis vi skal høste gevinsterne på de andre felter. Så økonomisk vækst er vigtig. Hvis den samlede kage ikke bliver større i et hurtigere tempo, så sakker vi bagud, og så får vi ikke råd til at betale det vigtigste på de her seks vigtige områder. Så får danskerne i fremtiden kun det middelmådige og det skrabede. Skattelettelser handler ikke kun om en større bil eller bedre rødvin i glasset. Den samlede kage bliver ikke større af, at politikerne i opgangstider bruger overskuddet, i stedet for at lade danskerne beholde pengene selv. Så kommer der ingen vækst af betydning. Det burde være en let sag for borgerlige politikere i de tre partier, der har regeringsmagten, at få den forklaring ud over rampen. Men de er altså ikke særlig gode til det. Jeg læste i sidste uge, at skatteminister Carsten Lauritsen sagde, at regeringen prioriterede offentlig velfærd, og at der derfor ikke var råd til at sænke registreringsafgiften på biler. Altså, når en såkaldt liberal skatteminister ikke engang gider at gøre sig umage og forklare, at bilafgifterne er de mest væksthæmmende og mest forvridende skatter, vi har, og at de selvfølgelig skal afskaffes, så er det lidt op ad bakke. Det er ikke lederskab. Det er ikke lederskab for et borgerligt Danmark. Det er medløberi i forhold til venstrefløjen, Socialdemokratiet og DF. Vi borgerlige, vi skal være vores borgerlighed bekendt. Vi skal tegne det borgerlige samfund for vælgerne i klare farver på en måde, så det er til at forstå. Nye Borgerlige er et nyt parti, og vi er et borgerligt parti. Det skal man kunne høre på vores tale, og det skal man kunne se i vores handling. En journalist fra Altinget spurgte mig for nyligt, hvilket politisk parti, der ligger længst fra Nye Borgerlige. Mit svar er Alternativet. Jeg er som udgangspunkt enig med Alternativet i behovet for en ny politisk kultur. Men jo mere jeg ser Alternativet udfolde deres bud på den her nye politiske kultur, jo mere tænker jeg, at vi er vidne til en ny omgang kejserens nye klæder. Jeg mener, hvordan kan man påstå, at man arbejder for en ny politisk kultur med ærlighed og gennemsigtighed, når man lyver om sit eget CV? Hvordan kan man gå til valg på en mere bæredygtig indkøbsordning i kommunen med henblik på at tage sociale og økonomiske hensyn, for derefter at bruge 130.000 kroner af skatteborgernes penge på at indrette sit eget borgmesterkontor? Og hvordan kan man som politisk ordfører prædike, at det handler om at lade være med at flyve så meget i sommerferien, fordi det simpelthen er så CO2-tungt? Når man det seneste 3 år selv har fløjet til mindst 13 lande og tilbagelagt mindst 173.790 km i et flysæde. Jeg forstår godt, at danskerne hungrede efter en ny politisk kultur ved sidste valg. Det gør jeg bestemt også. Men det er absolut ikke Alternativets politiske kultur, jeg hungrer efter.
en ny politisk kultur, hvor respekten for andre menneskers penge kommer tilbage. Hvor i det hele taget respekten for det enkelte menneske kommer tilbage. Hvor politikerne betragter danskerne som frie og selvstændige mennesker, og ikke som statens ejendom. Staten er til for borgerne, og ikke omvendt. Jeg har tit talt dunder mod jobcentrene som et eksempel på den kultur, der forvrænger vores borgerlige solidaritet med de svage til ukendelighed. Et system af love, kontrol og regler, der koster enorme summer, men ikke udretter noget godt. Et system, der knækker den stærke og svigter den svage. En ny politisk kultur, en borgerlig politisk kultur, vil ikke acceptere, at vi bruger skattekroner på at piske syge mennesker rundt i systemet, mens raske mennesker gøres til offentlige klienter. Jeg kritiserer også ofte tilskudsjunglen og puljevanviddet i det offentlige. Ordninger, som koster milliarder af kroner i omfordeling, men som kun drypvis gør gavn for de mennesker, der har særlige behov for hjælp. En ny politisk kultur, en borgerlig politisk kultur, vil ikke tildele tilskud med den ene hånd, mens den opkræver skat med den anden. Jeg kritiserer også politikerne for deres trang til at styre vores adfærd med afgifter, påbud og forbud. En ny politisk kultur er en borgerlig politisk kultur, vil ikke styre danskerne. Den vil give borgerne friheden til at bestemme meget mere selv. Og frem for alt kritiserer jeg politikernes svigt, når de sætter forældede konventioner over danskernes frihed og sikkerhed. En ny politisk kultur, en borgerlig politisk kultur, vil sætte danskerne først og basere udlændingepolitikken på viden og erfaring. Poul Højlund, vores spidskandidat i Nordjylland, har opfundet et slogan, som jeg har taget til mig. Stem som du plejer, og få mere af det samme. Jeg vil ikke have mere af det samme. Jeg vil have vendt udviklingen. Mine børn skal vokse op i trygt og frit Danmark. Ved næste folketingsvalg stemmer jeg ikke, som jeg plejer. Ved næste folketingsvalg stemmer jeg på Nye Borgerlige. På liste D for Danmark. Nu står jeg her og tænker, skal jeg bare freestyle videre, eller kommer der en eller anden og redder mig og fortæller, at lige om lidt, så er der pause. Jeg er rigtig glad for, at jeg fik min tale, og jeg beklager, at jeg fik bebrejdet borgmesteren i Vejle, for at han havde taget den. Tak for ordet. Tusind tak, Pernille, og således bevinget med en endnu en fantastisk tale for dig. Der er vi faktisk nået til, at vi skal til at suspendere årsmødet for en periode, og det er fordi, vi skal have en pause. Og det skal vi frem til 11.15. Vi er lidt forud for programmet, og det betyder, at der er god tid til at gå ud og få sig en kop kaffe og lige tisse af. Efter pausen her kl. 11.15 skal I være tilbage, og der fortsætter vi med taler af Nye Borgerliges spidskandidater til folketingsvalget, samt Nye Borgerliges politiske næstformand og organisatoriske næstformand. Vi ses 11.15.
Just like Pinocchio, made to make you feel good. I step dance bellissimo with a growing nose carved of wood. Alone in the spotlights, wonder what the show brings. It's gonna be a long, hard night, and I don't know who pulls the strings. Figure out. Vi får kun klippe i, og vi får kun klippe i. Ah, ja, så det er alt sammen. Og nu er den der. Ja. Oh, okay. Så vi får alt sådan. Okay.
lige derfra. Men det er, men det er, der er det, der er det. Det er den der, 100. Vi starter igen.
Vi skal høre vores næstformand, vores organisatoriske, politiske næstformand og de spidskandidater, der stiller op i de forskellige spørgsmål. Og jeg vil gerne starte med at give ordet til Jesper Melander Hammer, som er organisatorisk næstformand. Og den der gang, jeg vil tage en lignende til Superhulen, tak. Kære alle, mit navn er som sagt Jesper Hammer. Jeg er også stadigvæk organisatorisk næstformand og stiller op til Folketinget i Nordsjællands Storkreds. Jeg var det første folkevalgte byrådsmedlem, der skiftede til Nye Borgerlige i januar 2016, sammen med journalisten fra Vi blev i alt 12 folkevalgte inden byrådsvalget i 2017. Nu har vi jo så desværre kun én folkevalg tilbage, men hun er tilbage. Jeg synes, vi skal starte med motion til både hjerne og krop, så dem, der kan være ude og røre sig, de får muligheden nu. Vi er en bevægelse, som har samlet over 20.000 underskrifter for at blive opstillingsberettiget til det kommende folketingsvalg. Vi har mere end 24.000 følgere på Facebook, der kommer flere til hver dag. Vi har i dag 64 lokalforeninger, som dækker hele Danmark. Jeg er sikker på, at vi også får de sidste par stykker op at stå. Vores bevægelse har i dag mere end 4.300 medlemmer, og der er plads til mange flere, som ønsker at gøre en aktiv indsats, både lokalt og på landsplan. Vil alle medlemmer af Nye Borgerlige venligst rejse sig op? Og giv jer selv en hurtig hånd. Tak for det. Vi havde 242 kandidater til kommunalvalgene rundt i landet. Vil alle de tilstedeværende kommunalkandidater rejse op? Ej, der er der nogle stykker, der har fundet vej. Skal de ikke også lige have en hånd? Vi havde også 59 kandidater til regionsrådsvalgene. Og hvis I kan gætte det, så skal de rejse op nu, og så skal de have en hånd. Og vi har sjovt nok også 56 folketingskandidater og 9 spidskandidater. Så der er nogen af jer, der godt kan blive stående, så kom lige op og stå, og så giv dem en hånd. Det er dem, der skal have vores fulde opbakning lige om lidt. Tak for det. Så fik vi i hvert fald varmen. Hvis I nøje kiggede på alle dem, som har været op og stå, så er vi ganske almindelige mennesker med erfaring fra et arbejdsliv og ikke levebrødspolitikere. Jeg er sikker på, at vi alle har langt bedre ting at tage os til, hvis Danmark var på rette vej og regerede af politikere, som rent faktisk havde Danmark og danskernes interesser langt mere for øje end i dag. Jeg ser en glidebane med alt for mange såkaldte kolde hænder i det offentlige, samtidig med at kvaliteten af læring, pleje og omsorg i vores daginstitutioner, skoler, plejehjem, hospitaler med videre falder år for år, og der konstant skæres ned og centraliseres. De mange kolde hænder kan ikke engang finde ud af at drive landets kommuner, regioner og stat. Vi hører gentagne gange om enorme restancer i skat, eller at de er blevet snydt. Vi hører om skattestigninger i kommunerne på vi mangler kvalificeret arbejdskraft i det private. Ja, så skulle man jo tro, der var rigeligt at tage i det offentlige. Det kan vi gøre langt bedre. Det kræver håndfast prioritering, skarpe beslutninger, og vores folkevalgte politikere skal lytte langt mere til borgerne, og så skal man tørre sige nej en gang imellem. Jeg mener, at mange af disse prioriteringer og beslutninger bør lægges ud til borgerne lokalt. Lad os selv beslutte de lokale løsninger. Jeg er sikker på, at det vil bringe ansvarsfølelsen langt mere op i os alle, og måske endda til flere til at tage ansvar for eget liv. Jeg er enormt træt af at se, og det kan godt virke tåbeligt, men jeg er enormt træt af at se, at der er mange borgere, som smider affald på gaden. De smider affald i skoven. De smider affald på gaden, de smider affald i skoven, de giver fuckfinger i trafikken, de sviner lærerne til på skolen, og generelt så overlader de vores såkaldte velfærdssamfund med en attitude, der udstråler,
der kommer sgu nok en anden og fikser det for mig. Og det gør der altså ikke altid. Vi skal tænke på vores pædagoger, vores lærere, vores sociomedarbejdere, vores politibetjente, og de skal have den respekt, som de fortjener, og jeg vil ønske, at der blev bakket op om dem, i stedet for at give dem skylden for alt ondt i Danmark. Jeg ville personligt elske at kunne gå ned ad hovedgaden, hilse på folk og rent faktisk opleve, at folk hilste tilbage. Ja, jeg er en smule gammeldags, så let bare på hatten også. Det ville være dejligt. Var respekten i vores samfund ikke bare lidt bedre i gamle dage? Det tror jeg, den var. Jeg vil gøre det kort. Jeg vil gerne slutte af med at ønske alle et rigtig godt årsmøde og udtrykke mit håb om, at et stærkt repræsenteret Nye Borgerlige i Folketinget efter næste valg, og jeg vil helt sikkert også stemme på liste D. Tusind tak for jeres opmærksomhed. Tusind tak for de gode ord, Jesper. Den næste taler, det er vores spidskandidat i Nordsjælland og byrådsmedlem i Hillerød Byråd og skolepolitisk ordfører Mette Thiesen. Vil du komme herop, Mette? Kære venner, prøv at lukke jeres øjne et kort øjeblik. Luk øjnene